Ja, i går aftes, der lagde jeg jo en billede ind af en eller anden mystisk udseende lampe. Og det er så måske igen, som jeg altid plejer at sige, svært at se derhenfra, hvad lige det her det går ud på. Men om lidt, så ligesom jeg har gjort de sidste par gange, så tager jeg det kamera og panorerer lidt, fordi at det der sjovt, der som der var et billede af i går, det er så toppen af det, som så er sådan en fin lampe her, som på en eller anden måde skal ligne en blomst eller et træ, eller hvad man nu synes, at det skulle være sjovt. Og i det store hele, så ser toppen næsten ud, som den gjorde i går. Der er så nogle små ting, som du har lavet om. Og der er så også nogle ting på den, som jeg har lavet, men så skal laves om igen, fordi at det ikke laver det helt rigtige materiale, fordi jeg stod lige og manglede en enkelt par stumper til det, jeg skulle bruge, men alligevel så besluttede jeg mig for at lave den næsten færdig, kan man sige. Og nu vil jeg lige tage kameraet, og så lige panorere lidt, men der kommer så også et billede, at man bedre kan se, hvad det her går ud på. Og det som at det så går ud på, og ideen til det er sådan nogle lysestager, som jeg lavede en gang for mange år siden. Og toppen, som man har her, nu må jeg se, man kan lade med at stå og skygge alt for meget, som så sidder her. Nu skal jeg se her, fordi nu er pladen her er godt nok lidt rusten stadigvæk, men det skal så pusses af, ligesom jeg har gjort på bladene, som sidder hernede. Fordi i starten, eller udgangspunktet, var sådan set toppen over den her kugle, som sidder heroppe på. Og resten, det er så kommet sådan lidt bagefter. Og det, som jeg snakker om før, som ikke er helt som det skal være, det er herinde under. Der sidder der faktisk 3 stykker krydsfiner, og det er ikke sådan lige sådan specielt smart, kan man sige, at have sammen med en eller anden lampe, som begynder at blive varm og alle mulige sjove ting. Så det skal jeg lave om. Meningen er, at heroppe bagved, der skal sidde et stykke af et rør eller et eller andet, som så fatningen kan skrues fast på. Og nu er jeg simpelthen klar den uden, fordi at fatningen, den sidder så herinde, og så med pæren hernede, og så kuplen, der står ovenpå dernede. Og som der måske er nogen, der kan se fra i går, så de der blade, som sidder som de inderste her, dem har jeg lavet om. Fordi at dem, der sad der på i går, det var faktisk bare noget affaldsafklip, som jeg lige hurtigt borede nogle huller i, og så skrue på, fordi jeg ser, hvordan det ser ud. Og det så ud af på mig, det synes jeg selv. Så i dag, så lavede jeg lige sådan et sæt helt nye der. Så de der blade, som så sidder herude på ydersiden her, det er så faktisk den helt samme model, som jeg har brugt til dem, som så sidder hernede på resten af lysestagen her. Nu står jeg igen og skygger for det her. Men så dem her, de så blev først bukket her på midten, og så er det blevet lavet sådan nogle hakker eller bølger herude på kanterne af dem. Og det, som jeg så også synes kunne være sjovt at gøre, det var, som det også er blevet gjort her, at lave sådan, at man ikke kan se den der skide ledning ret meget, fordi ledningen, den kommer så ud hernede for neden, og så kører så hele vejen op igennem røret her og rundt hernede i bunden også. Og det var så sådan lidt af en prøvelse at få den igennem, fordi at, det var ikke sådan lige helt til at gøre. Og man kan sige, at meget af det her, det har så også været lidt en prøvelse, fordi at man skal godt nok lige have lidt ved sådan et stykke halvtommer vandrør der for at bukke den, sådan at den kommer til sådan på den nærmeste at ligne en eller anden form for en blomst eller noget. Nu stiller jeg lige kameraet tilbage igen. Men som sagt, så mangler der lige lidt i, at den er helt færdig, som jeg i hvert fald synes, den skal være. Fordi det der med det krydsfiner der, det synes jeg ikke lige, at det går helt så smart sammen med alt det andet, og også på grund af brandfare og sikkerheden, kan man sige. Det er ikke sikkert, at der vil ske noget ved, at det sidder derinde bagved, men jeg synes, at det vil være lige så smart at lave alt det hele af metal. Og nu ved jeg så heller ikke, hvad jeg så gør nu, om at jeg bare lader den stå sådan, som den er, eller om man skal male den. Fordi på en måde, så synes jeg faktisk, det er synd at begynde at male den, fordi at, jeg kan godt lide de her blade her, de er sådan fin blanke og kigge på, og også den der, man kan sige, rustik overflade, som det her rør, det har efter det er blevet bukket og sådan noget. Det eneste, som jeg alligevel nok vil gøre, det er, at jeg afmonterer hele skidtet op i toppen af alle de der blade der, og så pusser dem, så de kommer til at ligne bladene hernede på bunden af den. Det var det, jeg har lavet i dag og i går, og det er jo sådan lidt uden for det, som jeg egentlig plejer at lave. Og da jeg stod midt i noget af det i dag, så var det faktisk lige før, at jeg næsten havde kastet det hele til højre, fordi at det tog godt nok lang tid at lave noget af det der, og det var heller ikke helt uden problemer og sådan noget.
Og man kan sige, for at det skal være helt fint og fancy, og så er der også lige lidt vej tilbage nu. Men det var det, jeg har fået dagen i dag til at gå med. Og jeg synes da selv, at det blev en rigtig fint at se på.